Robusthed er en af de kompetencer, som dit barn skal have. Det betyder, at det kan håndtere mange små og store udfordringer i hverdagen. Så får det modstandskraft og styrke. Lad os se på, hvad du kan forvente af dit barn. Når man er 2 år, skal man kunne klare at få tøj på, få skiftet ble og ikke mindst at få børstet sine tænder. Når man er mellem 3 og 5, skal man lære, at alle ikke altid gider lege, og man skal kunne tåle et nej til en ekstra småkage. Lader du dit vinde, når I spiller? Faktisk er det en vigtig egenskab at kunne tabe i spil. Skolebarnet kan tage ansvar for nogle opgaver i familien. Det kan være at tømme opvaskemaskinen eller rydde op på værelset. Skolebarnet skal også lære selv at holde styr på skoletaske, gymnastiktøj og madpakke. Det er vigtigt for dit barn at kende sine egne styrker og svagheder, og at vide, at man ikke altid kan være den bedste til alting. Nogle gange cykler andre bare hurtigere. Det er svært, men i folkeskolens mellemste klasser skal man kunne acceptere, at man ikke kan få svar på en sms inden for 5 minutter, og at man måske får et nej til det, alle de andre har, som for eksempel den nye iPhone. Dit barn skal lære at stå ved sine egne holdninger og meninger. Dit barn skal lære at invitere andre ind i fællesskabet og ikke mobbe. Dit barn er snart færdig med folkeskolen, og udfordringerne er større. Hun skal turde gå i det tøj, hun selv kan lide. Man skal lære at blive fravalgt som kæreste, selvom det gør ondt. Og hun skal stå ved sine egne holdninger, også selvom de er anderledes end dine. I de ældste klasser skal dit barn være klar til ungdomsuddannelse og meget mere.